Hej, og velkommen til Sofie og Sebastians webshow. Først så vil jeg lige sige, at hun hedder Sofie, og ja. Sebastian. Sjovt nok. Ellers ville vores kanal jo ikke hedde det, men... Det her er en kanal, vi har oprettet her i sommerferien, fordi vi har kedet os lidt. Ja. Så I kan ikke regne med, at der kommer videoer hver anden dag eller hver dag, for det gør der ikke. Det er lidt for sjov. Så det kan være, at der ikke kommer en video ud i en måned, og så kommer der tre ud på en uge eller et eller andet. Ja. Men vi kan ikke love noget. Men den her video, fordi nu er sommerferie, så skal vi tale om vores sommerferie. Og vores morfar på arbejde, så det er faktisk også lidt derfor, vi keder os. Der sker ikke så meget hjemme. Ja, det er sådan lidt... Vi skal finde på noget i den her uge, og så vi tænker os måske starte en kanal. Vi ved ikke, hvor meget vi kommer til at være på den. Nej, men vi har startet en nu. Det gør, at den bliver lidt useriøst. Ja. Men den bliver... De har i hvert fald lavet en nu, og som I kan se, så vi... det kan I nok ikke se, men nu kan I se, at vi er udenfor. Ja. Jeg vil lige sætte os på nogle grimme stole. Nej, det er faktisk fordi, de er lidt grimme. Bare ligesom, at I kan se os begge to. Vi vil fortælle lidt, hvor vi skal hen, og hvad vi... måske ikke lige, hvad vi skal lave, vel, for det er lidt kedeligt, men... Hvor skal vi hen? Vi skal, må jeg fortælle? Ja. Vi skal køre i bil, vi skal på sådan noget... Vi skal på sådan noget køre. Okay, det der er et spejl i hjørnet, det blinker meget derinde. Man kan faktisk prøve at se, det blinker faktisk. Ja, det der. Ja, det er solen, der får det til at gøre det så. Mm. For det er ikke fordi, det blinker noget, men det var ikke det, vi skal snakke om. Nej, det er lige meget. Vi skal til Italien, vi skal køre derned. Så tager vi tre dage i München, ikke? Jo. To overnatninger, men tre dage i alt, fordi vi kører derned tidligere om morgenen, for at vi kan være nede en hel dag. Mm. Og for dem, der ikke ved, hvor München ligger, det ligger sydpå i Tyskland. Ja. Mm. Yeah. Skal jeg tale om Italien? Ja. Jeg ved ikke lige, hvad han skal holde den. I Italien? Nej, det er fjerde. Og det der spejl, det fucker. Hvor slemt det. I Italien, der skal vi... Vi har faktisk været der ret mange gange før. Ja. Det er sådan et sted, hvor vi har været nogenlunde... Helt fordi vi var små, faktisk. Ja, alle gange. Jeg har været så helt, fordi jeg var små. Fordi der er dårligt lys lige, og det er fordi, vi sidder ude i solen. Okay, sådan der. Jeg får også lidt tårn i øjnene, men... Vi sidder ude for vores altan. Ja, det er sådan lidt irriterende, men det giver lidt mening, når det er sommerferie og sådan noget. Men så skal vi til noget, der hedder... I Castagno. Hvor vi har været før, som sagt. Og så skal vi ud og se en masse i Rom også, eller bare i Italien generelt. Jeg ser den lige på mig. Det bliver rigtig hyggeligt. Og så skal vi først bare hjem derfra. Men I må gerne... det er lidt en kort video, men det er lige sådan for at starte op. Så I må gerne skrive ned under i beskrivelseboksen, hvor I skal hen på jeres sommerferie. Det kan være ret sjovt at vide. Også hvis I skal det samme, eller ikke det samme sted, men Italien eller et eller andet. Til hvis nogen af jer, som der følger os, måske, det er ikke sikkert, hvis jeg lager ikke særlig meget ud. Måske vi møder dem dernede, nej. Ja, ellers kan I også komme over til os, selvom det nok virker lidt akavet, når vi er mor og far med os, men ja. Nej, drop det. Ja. Så det var første video fra den her. Vi håber, at I kan lide den. Og så må vi se frem til, hvor mange der kommer. Yeah. Det er ikke til, at der kommer særlig mange, så I må helst ikke blive skuffet. Nej, hvis der er, så kommer så mange. For nu har vi også startet lidt på forhånd, så yeah. I regner ikke med, at der kommer så mange måske. Nu må vi se, hvor mange vi får tid til. Det kan også være, at der kommer en hel masse videoer, hvor, eller en hel masse ting, vi ikke har tid til og sådan noget. Yeah. Så gør, at vi ikke har tid til at lægge noget. Det er også, når vi lige startede på, jo så. Og så vil jeg også gerne lige spørge til sidst. Hvad synes du om den her måde, vi filmer på lige nu, så er det sådan lidt på en prøve, fordi jeg filmer sådan en selfie-stik. Selfie-stang, bare på engelsk. Men sådan, så man ikke rigtig kan se, hvem det er, der holder det. Måske det er sådan lidt nemmere end at holde den sådan her. Det ser måske også sådan lidt, eller det ser fint nok ud, men det er sådan lidt svært. Ja. Det var, vi så meget skarpt, det er derfor, jeg lukker. Ja. Så det var det. Jeg tror, vi smutter ind nu. Så vi ses. Hej hej. Hej hej.